Mathias Bo, prøv at sætte nogle ord på de tanker, der kører gennem dit hoved lige her efter semifinalen. Jeg er selvfølgelig utrolig skuffet. Vi vidste, det ville blive en rigtig svær kamp, men vi havde ikke regnet med at spille så ringe, som vi gjorde i dag. Det er som om, vi ikke rigtig tror på vores egne styrker, og det gør så, at vi laver nogle rigtig dumme fejl og får ikke vores defensiv op at stå. Er det det, der er afgørende, at deres defensiv ikke fungerer? Nej, det er ikke der, vi taber dem. Altså, det ved vi, hvad vi taber mange bolde mod koreanerne, fordi de slår så hårdt og er gode omstillingsspillet. Vi kommer dårligt ud af servesituationen. Det er dem, der får de lette point, og det er grunden til, at vi taber. Det er forståeligt, at I er skuffet, men er der noget, I kan tage med for den her turnering? Det er trods alt en semifinale i en Premier-turnering, og I er op mod nogle af verdens bedste. Ja, altså, jeg synes, vi spiller uden at spille vores allerbedste, så vinder vi tre kampe over. Tre svære runder mod nogle af de bedste par i verden. Så det er selvfølgelig rigtig godt, at vi kan være lidt fra det, og så komme ind og trods alt spille en god turnering, som jeg trods alt synes, vi har gjort. Men lige nu er man selvfølgelig røvirriteret over ikke at kunne gøre det bedre i dag, men ja, sådan er det jo engang.